Hvad vil vores politiske ledere gøre for at skaffe nye medlemmer til de politiske partier? Ole Steffensen interviewer, og svarene de overrasker. Her er året, der gak. Tak. God aften og velkommen til året, der gak. Ja, god aften. God aften og velkommen. Året, der gak, det kan den jo ikke hedde. Altså, det, hvad skal vi sige, året er ikke mere end 20 timer gammelt deromkring. Altså, så kan man da ikke kalde den året, der gak. Det er jo... Jo, kan man godt, så bliver det bare en meget kort udsendelse. Det skal bare en time, den udsendelse. Nå, men så, ja, så er vi nødt til at sige, det er genudsendelsen fra i går. Der er jo så ikke, så er det genudsendelsen. Okay, det er nu... Jamen, så kan vi ikke have det her åndssvagt tøj på. Det er jo, nå, så tager det er jo dagen, der på tøj. Nej, det er også rigtigt. Så tager vi med. Ja. Nå. På den anden side, det gjorde vi jo ikke i går. Så er der ikke nogen genudsendelse. Tag den nu af. Okay. Okay. 1994 var altså året, hvor det tidligere Jugoslavien, trods omfattende sanktioner, fortsatte sin produktion af biler. Her er det for eksempel fabrikken Jugo, der præsenterer sin nyeste model. Herhjemme bredte salmonellaen sig til vores svin, men på trods af sundhedsfaren var der mange kunder i de lokale slagterbutikker. Vejdirektoratet eksperimenterede med nye autoværn overalt i landet, hvilket havde en vis indvirkning på landskaberne, blandt andet i København. Og så var 1994 også året, hvor Claus Riskær Petersen åbnede en ostebutik. Så man kan se, hvad kunderne forberedt på, at Claus Riskærs forretning kommer i lukter. Ja. Ja, Ole, altså, jeg har et problem, Ole, fordi jeg kan ikke lave sådan nogle programmer her, uden at der er nogle kendte mennesker med. Jeg er da kendt. Jamen, det skal være sådan nogle, som folk er vilde med at se. Okay. Hvem kunne du tænke dig? Jeg kunne godt tænke mig en politiker, som har markeret sig sådan meget stærkt i årets løb. Okay, ja. Ej, ved du hvad, jeg tror, vi bare tager en ny op. Fint. Fint, den ordner jeg. Nå, eller, kunne du tænke dig nogle andre eller noget andet? Eller? Nå, så kunne jeg godt tænke mig en mand til og to damer. En mand til, ja, og to damer. Ja, fint. Ikke flere? Nej, det er i orden. Ja. Jeg skal lige se, hvad jeg har her. Øjeblik. Fordi jeg har mænds skiltet sådan der. Ja. Skal lige se, hvad jeg har herude. Øjeblik, jeg skal lige se. Nej, Laudrup, det gik ikke så godt i Madrid, du kan godt blive der. Godt, og Lykketoft, der har vi ikke brug for lige nu. Nej, jeg tre derovre. Godt, yeah. Ja, tak. Yeah. Søs Elin, Erik Clausen og Charlotte Bostro. Velkommen. Godt nytår. Ja, tak lige måde. Ole, hvor er Nyrup? Nyrup? Ja. Når du vil have ham nu? Ja, hvor er han? Hvem? Nyrup? Ja. Han er i Esbjerg. Hvad laver han i Esbjerg? Hvem, Nyrup? Ja. Han forbereder sin nytårstal. Kære landsmænd og landskvinder. Nej. Elskede undersåtter. Nej. Hej, folk. Nej, det går ikke. Jeg må nok hellere holde mig til sagen. Gå direkte til sagen. Danskernes bekymringer. Mor, hvad snakker de om nede i seniorklubben? Er der noget, de er bange for? Mor! Nu faldt jeg søvn foran fjernsynet. Nej. Hvor var det, jeg kom til? Altså. Arbejder og bønder. Fritidsfiskere og fremmedarbejdere. Jeg ved udmærket godt, at tilværelsen mange gange kan se temmelig håbløs ud.
Jeg har selv været helt derude, hvor meningsløsheden stirrede mig tomt ind i øjnene. Og hvad gjorde jeg så? Jeg giftede mig med Lone. Det hjalp. Det gik over. Nu ved jeg godt, at I ikke alle sammen kan gifte jer med Lone. Det har hun simpelthen ikke tid til. Men så kunne I måske finde nogen andre at gifte jer med. Hjelved, for eksempel. Nej, det er der jo ingen, der gider. Mor, det går altså ikke det her. Jeg duer ikke til at holde taler. Det lyder godt nok, så længe ordene stadigvæk er inde i hovedet på mig, men lige så snart de kommer ud af munden, så er det ligesom om, der er hår på. Mor, jeg vil have hjælp! Hvor er Lone? Mor, vågn nu op! Mor, hvem er den bedste taler, du kender? Hvem kan tale dansk, så alle kan forstå det? Hvad? Prins Henrik? Det kan du da ikke mene. Han taler da endnu værre, end jeg gør. Det kan godt være, at jeg har uld i munden, men jeg har sgu da ikke vin mellem ørerne. Ja, han er jo godt nok meget populær. Ja. Det er måske fordi, han drikker så meget. Ja. Det er sgu noget, danskerne har respekt for. En ordentlig kæp i øret. Jeg prøver ham sgu. Henrik. Henrik, hvad var det, han hed til efternavn? Hold. A-skål og B-skål. Nej, slut af. Skål, A-hold og B-hold. Endnu et frugtbart år er gået, og det er på tide at gribe i egen, såvel som i andres barm, og nyde frugterne af den sæd, vi har sået. Nu kører det sgu. Men lad os nu ikke hvile på fortidens laurbær, men lad os i stedet sørge for at pakke fremtidens sydfrugter. For der er mange ting at være glad for i dagens Danmark. Lad mig give et eksempel. Jeg er for eksempel glad for at kunne være hjemme hos min gamle mor her i Esbjerg. Og... Det er sgu nok ikke nogen, der interesserer sig for de åndssvage danskere. Ja, hallo. Ja, hej, Meyerheim. Nej, det var ikke dig, jeg mente. Nej, jeg er bare ved at lægge sidste hånd på min nytårstale. Ja, jeg har lovet at holde nytårstalen i TV2's nytårsshow her i aften. Og... hvad med dig selv, Michael? Har du noget at rive i? Ja, jeg er i gang med det her nytårsshow, Poul, og vi savner dig, Poul. Du må godt snart dukke op, Poul. Ikke sandt? Kom her. Jo, men det er ikke til at få hjemmehjælp nu om stunder. Det ved du, Michael. Michael, det må du meget undskylde. Ja, prøv at holde dem hen med snak. Ja, fortæl dem den vits, du kan. Jeg er der så hurtigt, jeg kan. Ja, farvel, Michael. Mor, jeg bliver nødt til at tage til København. Altså, hvis han er derovre, Ole, så bliver du nødt til at være med. Så må du være med i den her quiz, vi skal lave. Du er sikkert også socialdemokrat, ikke? Jo, lidt socialdemokrat er man vel altid. På mit hold? Ja, på dit hold, synes Ole Nyrup Steffensen. Værsgo at sidde nede. Ja, tak. Han dukker jo op senere. Så. Det, vi skal i gang med, er en lille hurtig quiz over nogle af årets begivenheder. Vi starter med jer, Ole og Søs. Hvad er det her for en begivenhed eller situation, der gemmer sig bag disse billeder? Det er Charlotte Bostrup kort efter, at... Nej. Nej, ved du hvad? Nu tror danskerne selvfølgelig, at alliancen Lone Poul ikke bare frugt, men vi ser jo tydeligt, hvordan hun har lagt sig ud allerede. Det er da en hund. Nå ja. Og, Nej, det er, der ser vi det tog, der er forsinket. Det er tog, det er der er forsinket derovre til højre. Ja. Det er deres hemmelige bryllupsrejse. Ja, jeg vil sige på den måde, I er inde på det rigtige spor. Så nogenlunde. Det er nemlig spor. Fordi det rigtige svar er, at en del af årets mange togforsinkelser skyldes, at lokoførerne blev meget, meget syge i sommervarmen. Senere på året kom det bag på DSB, at bladene falder af træerne om efteråret. I øvrigt regner DSB med, at alle tog i 1995 vil afgå med faste forsinkelser, således at passagererne bare skal tage det forrige tog, der vil afgå på det tidspunkt, hvor det forsinkede tog vil afgå ved næste afgangstidspunkt. Det er sgu da meget smart. Ja, det er meget smart, det er med. Erik og Charlotte, her er noget til jer. Hvad drejer det her så om? Jeg tror, det er en bøseklub, der holder møde. Ja, det er Befrielsesfronten, og nu graver de deres mødom ned. Måske vil de grave sig en helt egen kanal. Det jeg kan også se, at den har været stor. Nu er han hjem til mor. Ja, ja. Det er... Hej, mor. Det er freudiansk.
Det var Bøsserne Befrielsesfront. Hvor i verden er vi cirka? Vi er omkring TV2. Ja. Ja. Skabsbøsser alle sammen. Ja. Ja. Men, det er lige uden for uden. Men det er jo fordi, de er bange. Prøv at se, hvad der kan komme ud af det, hvis man opfører sig. Det her, mine damer og herrer, drejer sig om en 17 km lang og omstridt forbindelse mellem Danmark og Sverige, som den svenske vanddomstol gjorde sit til at stoppe, og Trafikministeriet har gjort sit til at sløre udgifterne på. Det er uklart, om det var sandheden, Helle Mortensen forsøgte at grave ned på den her lille filmstump. Hvad mange ikke ved er, at den svenske vanddomstol kun vil gå ind for forbindelsen, hvis Kai Ikast bliver brugt som brohoved. Han er jo vant til at hælde vand ud af ørerne, og på den måde kan man sikre vandgennemstrømningen, skal vanddomstolen have udtalt. De ansvarlige politikere er heller ikke bange for økonomien i projektet, for hvis samtlige danske bilister bare én gang hver dag kører til Malmø, vil udgifterne blive dækket ind, siger de. Hvis de også kører tilbage igen, vil projektet give overskud om højst 50 år, taler man. I kategorien af overskrifter for årets løb. Ja, tak. Kategorien af overskrifter fra årets løb har vi denne her til Søs og Ole. Hvem sagde det her, og i hvilken forbindelse? Det er dig, kan jeg sige. Ja, Ole. Det sagde Ole. Ole, nej. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Det gælder jo 50% af nationen, ikke? Sådan cirka, jo. Ja, hvis de indrømmer det. Ja, det er det. Det er kun 10% af mænd, der står op om natten for at gå hjem. Ja, har I noget bud? Hvem kan have sagt det her? Jeg har også været utrolig. Bente Junker. Ja, hvorfor ikke? Hun har været over i et andet hus derovre på den anden side af gaden. Det kunne også være Hilden. Det kunne være Hilden. Det kunne være Hilden. Ja. Nå, det kunne da være Hilden. I nærmer jer. Vi har fået lov til at sige noget, når vi vil. Hvor mange er I? Tre på holdet? Ja, det er vi. Vi er tre. Det er godt nok lidt uretfærdigt. Men du er jo også handicappet, så det giver dig selv. Det var Helle Virkner, som fremsatte udtalelsen i forbindelse med Otti Stille Clausen i forbindelse med udgivelsen af sin meget omtalte bog om ægteskabet med Jens Otto Krag og dennes aktiviteter uden for ægteskabet. Helle Virkner sagde det. Krag blev i sin tid kendt for udtalelsen, man har et standpunkt til man tager et nyt. Det viser sig nu, at han i virkeligheden sagde, man har et standpunkt til man tager en ny. Inspireret af Helle Virkners erindringer siges det, at Jytte Hilden vil udgive en bog om sit ægteskab med Mogens Lykketoft under titlen Så vil jeg alligevel hellere dyrke idræt.